Ej, nye ting. Det er altid dig med nye ting. Gotta love it. Ja, men velkommen til. Det er lidt tid siden. Eller lidt tid siden. Det er et par dage siden i hvert fald. Jeg har været syg. Og det er jeg egentlig også stadigvæk. Det er derfor, der er ikke noget webcam på. Fordi jeg ligner en hat. Mere end jeg plejer. Så det må jeg lige leve lidt med. Det kommer på igen, når jeg engang har fået det lidt bedre. Jeg ved ikke, hvor meget video, der kommer her på det næste. Fordi jeg har stadig lidt småt overligt nu. At lige kommet en ny update. Og Saki spurgte, om jeg ville spille med ham, Noofy og Bimse. Og det vil jeg gerne. Fordi jeg har lyst til at lave noget andet, end bare ligge i sengen hele tiden. Så hvor godt jeg kommer til at spille, det ved jeg ikke. Men jeg tænkte, ja, yeah, the show must go on. Så må man lige opføre sig lidt, så man er lidt syg. Jeg kan se, at der har fået en ny style her. Det er lidt spændende. Der kan jeg lige skal have lavet noget fint noget til. Og ja, så må vi lege lidt med flintnokken. Jeg tror, det er det, der er. Lige pt. Teambombe, så lidt gold. What the heck? Nå. Jeg ved ikke, der kan godt være, der kommer andet. Jeg har ikke lige læst så meget. For jeg, ja, jeg har lagt os over og sådan ting. Så ja, vi ser på det. Så lad os komme i gang. Hvad er den der... Jeg skal altså spille med den der dealersniper der. Dealersniper? Ja, de har sat det op, åbenbart. Det er ret fedt. Så man kan købe det alle sammen fra squattet nu. Så det er rigtigt. Men er det så kun i squat, at man kan købe 4, eller er det... Man også i solo, så? Det går ud fra, at det er kun i squat. Ja. Jeg tror kun, du kan købe 1 per person, ja. Har du set, hvad der er unvoldet, så ikke? Ja, det var den, jeg så, og så blev jeg glad. Ja, det kan jeg godt forstå. Flint nok, ikke? Ja da. Jo. Men jeg vil gerne have dealeren. Jamen, der er langt. Det bliver ikke lige det her game, Noofy. I want that! Dealer! Jeg tager den for holdet. Jamen, Noofy. Man skal yde, før man kan nyde. True. Let's go. Nej, der er flint nok. Ned med ham. Fik du ham? Nej. Han er low. Gør nu. Han er men. Der er en, der pickaxe. Jamen, jeg skulle lige have flint nok. Åh, jeg tog den. Nej, så er den 2. Jeg har også en. Oh my god, har du skud til den? Ja, det har jeg jo nok. Så du først prøver du at jøge min flint nok, og så bagefter du finder ud af, at jeg har en. Der er nu en flint nok på jorden, og det tænker jeg, hvad der ligger på jorden, må man tage. Okay. Og træde på. Der er min sniper. Okay. Der er 2 herude. Den fik ham ikke. Okay, hvor? Han har den. Han er knocked. Hvad kan vi lade være med at være dårlige, gutter? Ja, vi prøver det. Så er du lige den bedste fast. Easy. Men jeg tænker, det er dig, der er mest game experience her på det sidste. Ned der. Skyder med ryggen. Ramte den bare overhovedet ikke. I det. Blev dealer! Åh nej. Nej. Vent, du er ikke dealer. Jeg troede, jeg blev dealer. Ah, det er ikke her. Du bliver dealer. Der skal du et andet sted hen for at blive dealeret. Altså, jeg vil dealere. Det var sgu en shotgun. Men er den der shotgun god? Den der blå, der ligner... Jeg ved ikke hvad. Hvis jeg foretrækker en tag eller en charge, men... Den er ikke rolig. Ej, den der i blå. Jeg skal have en grå tag. Dragon's Breath! Det er sådan en shotgun med 1 skud, som sætter ild til ting. Han er lige her i den bygning. Han er knocked. Nice. Shake. Kæft, det er kaos der jo. Shake it. Check it up. Minis. Wait, hvad sagten er du for en lille 20-knæk? Jeg har ikke haft noget skjold i det game mere. Jeg er ikke klar nu. Men der er et eller andet her. Hvad er det der, når den døde? Men hvordan er der 14 spillere tilbage? Altså, der har fandme også været fest her, men jeg har stadig haft noget skjold. Hvad fanden er de her? Jeg har fået et skjold. Det er et mirakel. OK, sport. Yes. OK. Wait, der ligger noget guld. Det er sådan en fisk. Hvad fuck er det her? Hvad en thermalfisk? Den giver dig thermal vision. Det er... Don't do it. Jeg har gjort det, det er forkert. Ja, det er dumt. Det er godt, den er shiny. Den er guld og sådan ting, mand. Jeg har som sådan set ingen af hans shockwave var væk. Det var for det rifffisker grund. Ja. Jeg kom til at eksplodere mig selv. Jeg er på ild. Nej, jeg har lavet en bimse. Hvad gør jeg? Og så var bimse, han var død. Gå væk fra ilden. Ja, det er en god idé. Rul dig i græsset. Nej, ikke andet bedre hold. Ned og kravl, og så find den nærmest udgangen, ikke sådan? Og noget, man gør. Jeg kan ikke huske det. Jeg fulgte aldrig med. Så hvis der er brændt, så er jeg død. Der er rigtig mange skudbimse. Ja. Kæft gamer. Tak. Jeg troede, du var god til Fortnite. Jeg har ikke spillet det der i sådan 3 måneder nu. Fuck, det er langt til at bygge den ramte. Wow! Han er cracked. Jeg er ikke en gamer. Jeg vidste ikke, den der, man kunne hive så tæt på med den der. Hvad fanden skete der? Apun? Nå. Han er cracked, ham på dig nu. Gik væk ham herovre. Ja, han er meget cracked, så. Mate. Det er ikke den om. Jeg bliver lukket over. Med alt mit guldstof. Jeg fik ham! Jamen, det er ikke. No! Jeg har mange ting. De er low, de to her. Back igen. Kan vi reload min shotgun, jo? Nok ud den ene. Nice. Jeg er så dumt. Hvad er dagen til den sidste? Vi skal have noofy i live først. Yep. Nej, fuck det. Ej, vi skal have noofy med. Vi vinder som et hold. Vi vinder som et hold, noofy. Jo, der er jo guards. Du har jo ikke ladet mig dø før! Jamen, der var 2 mand på dig, Noofy. Rolig. Det er jo ikke smart, det der. Reboot du. Så skyder jeg dem. Skyd dem! Jeg skal reload. Ja, det har jeg ikke på langt. Det er alt under kontrol. Hvad er det for nogle bots? Det er sådan nogle direkte til faktisk. Har vi en flint alle sammen? Nej, ja, selvfølgelig har vi ikke en flint alle sammen. Han er skadet 18. Må I da ikke nogen match? Jeg har heller ikke nogen match. Han er død. Jeg havde 30 match. Kæft, det var et scuff game, det der. Holy shit. Ja, der var bare alle fejl, hvor var I en by. Holy shit. Nu. Vi skal have 4 styks. I har det, bliver fedt. Dealer. Yes. Men skal man ikke have guld for at kunne gøre det? Har du noget guld? Så når man starter med noget? Ja, men... Så må kønne være din superdaddy. Ja, jeg kan være din superdaddy. Jeg har 10.000. Men starter man med forskellige guld? Du samler over games. Så det er... Play to win? Ja, basically. Ja. Det kan jeg købe 2. Og købe 3. Okay. Der er en til Bimse også. Nej, jeg har 2. Hvorfor kunne jeg høre mig selv? Du har 2. Hvorfor kan jeg høre jer alle sammen dobbelt? Åh nej. Hvad har du lavet, altså? Hej Noofy. Dobbelt. Der står Kønne, han snakker in-game. Gør det? Det gør jeg da også. Hvorfor snakker jeg in-game? Helvede Kønne, lad du være med at sidde. Så er det bare Kønne, der troller mig? Hvor fanden har Kønne det? Okay, Kønne, stop med at snakke! Sådan der, sådan. For helvede, så hold dog kæft, mens du tænker, altså. Hvordan fanden har jeg... Okay. Nu vi! Hoha! Nu fanden lige for mig dræbt. I make kaboom! Ramte en. Ja, ramte en. Man kan spamme den, nice. Den har mange skud. Jeg har 5 skud. Jeg ramte! Jeg ramte også. Bum! Han må være død, så. Han er nok. Han er også ramt. Mandalorian, han er død. Dumt det her. I like the pipi. What the fuck? Ej, det er dumt. Det virker slet ikke overfarvet, det her. Ej, overhovedet ikke. Ramte en. Jeg ramte ham! Efter jeg rammer meget med den her lille pisse. Han er 60 hvid. Jeg har også ramt en 60 hvid. Bare spam væggen. Det springer vel også. What? Han er hvid undervejs, så jo. Og så her. Ja, nok. Han lige drog skjold igen. Jeg tager din kaboom. Han er hvid. Han er low. Han er den anden. Ramte væk. Meget low også, Kønne. Ja, det er også. Men det er han også. Bimse, nu skal være ordentlig. Why you bullying me? Jeg blev helt til at snakke. Du hader simpelthen at se det. Hvor er han? Kom! Ved der også, der er en, der får lukket over lige ved siden af mig også. Det var ikke meget, da jeg mistede det. Det er lidt ikke så godt, det her. 142, det er jo ikke nok. Jeg er ikke død. Det er nok. Der er mere. Det er dig nu, fordi jeg skyder over. Men det kommer til at blive mere. Det er en penis, den er derinde til. Der er en her ude med mig. Jamen, det er ikke noget. Ja, han er crack. Det er min penis. Han er stil. De er nok 3, mand. Jeg er inde ved ham. Dead. Let's go. Jeg ramte ham. Ramte den 2 gange. Han dør. Derfra, hvor den kommer. Det var ondt. Jeg er ikke ramt. Har de mange mats? Nej, ikke rigtigt. Jeg tror nødt til at farme lidt. Men fik jeg ikke kendt? Jeg ramte ham 2 gange, mens jeg ramte ham også. Det kan godt være, at... Du ramte ham lige ind i maden. Ja, simpelthen. Rammer han kun 59 med eksplosionen. Kæft, det skam. Hvis altså også liv er stående. Hvis du liv er stående, Ilden. Ja, det er derfor, at du bliver ved med at ryge ned og op hele tiden. Så dans på bålet, altså. Du er en maniac. Nej, ind. Du diller mig, så løber jeg. Altså, der er en solo og en duo tilbage. Nej, for du løber bare direkte hen i hovedet på mig. Nej. Nok. Det skulle du ikke have hurtigt. Det skulle du ikke have fortalt ham, det har jeg glemt. Der er en båd der, der... Gør nu, vi har den. Er det vores båd? Næh. Det er mange match, det her. Ja, hvis jeg finder den sidste, der han sidder lost et eller andet sted, så er der lige 100% dealer noofy op, og så sætter ja. Altså, der er to... Jeg har en flintlock til op ind i hovedet. Vent, hvad hvis jeg skyder den lige op i luften og ned igen? Kan den nå ned? Kan jeg ramme mig selv? Jeg prøver! Nej, det var dumt. Jeg tager damage af den selv, så. Nå ja, det er faktisk rigtigt. Jeg prøver ikke. Der er en, der blev nok til stormen. Åh nej. Det er selvfølgelig unlocked. Vent, hvad er det der? Det var der egentlig lige ved mig. Hvad fanden, ninja? Efter et chok, jeg. Hvad er det dernede? Bliver man taget op af den? Men jeg tog... drenge, de to andre døde i stormen. Der er ham her, den sidste. Dealer mig! Nu bliver du stille! John, dealer mig! John. Oh! Han er hernede eller andet sted. Jeg tror, du ramte. Fanden med... Hvad sted? Jamen! Når du er inde nu, du skal ikke bygge. Vent, du har ikke nogen dealer på. Sæt mig nu! Jeg er tæt på ham! Du dealer på! Nej! Jeg er næsten livende billede! Kravl ind til ham! Kravl ind til ham! Ja, jeg prøver at komme ind. Nej, der blev bygget. Han rammer også. Ja, jeg er slår. Kravl ind til ham, Luke. Ej, Noofy. Wait, er der en rebound man? Vent, han hedder Kammerkarten! Udkammerkarten! Yes! Der var ellers en respawn man, vi kunne have taget attempt 2 med nu aften. Jeg respawner dig. Sådan, det er en one take wonder. True. Meget bedre sådan. Jamen reboot efter tid. Jo. Oh, he back. Oh. Nej. What's game? Det handler lige noget drik. Okay, et squad med altså 4 af dem her. Det er strong. Amen. Den er altså, det er jo... What? Dominated op igennem for. Rolig nu, for jeg laver på ham. Er den lige ved? Nevermind. Okay, det gør den ikke. Den mand. Fuld TP-hed. Hvad er det her? Hvad sker der her nu? Det er meget low. Han er one-shot med mig. En fire breath. Okay, han har 1 liv. Dø! Der kommer flere. Han har ikke 1 liv. Jeg har ramt ham virkelig meget. Hvad er han? Vidt. Ikke mere. Ja, han er vidt. Også vidt. Han er vidt. Can I have mini? Yes, mini for you. Crack, knock, low. Han er nok. Getting in! Vidt. Han er vidt. Han er Kasper. Det er han. Det er Kasper vidt. Nu er der en mere. Han er ikke vidt. Jeg er inde i boksen. Det er vidt. Han er vidt. Han er vidt. Jeg tror ikke noget hold damage. Det gør du så. Wait, det kønner dig. Nej. Jeg kønner gad på dig at tage mit kort. Jeg hører bare en af broen. Nej, jeg tror de var oven. Det rammer de sådan noget. Han misser. Der er ikke nogen match. Det gav ikke kønner. Ja. Der er 13 HP. Han må have ramt så mange gange om det. Du var på os. Han er skudt med en dealer. Jeg springer ham i luften. Wait. Holy shit. Nej. Nå. Jeg ligger der låget. Noofy? Ja. Jeg kan ikke se, hvad du har penge. En bømmelfisk. Det skal jeg slet ikke smage på. Vi er kongen af dillerne. Ja, det er vi. Let's go. Penis case. We are the dillers. Vi er the dillermans. Dong dong, som vi kalder os ude i byen. Ja, der er mange gode navne. Ding a long dong, sling slong. Prøv at sige det hver gang. Skal vi bruge vores ding a long dong, sling slong? Jeg har nogle shotsblad. Line vores diller op. Ja. Og på ræd række. Gangbang. Ja. Ligesom når man står ude i... hvad hedder det? Pessoir? Ja, lige præcis. Ja. Jeg skulle til at kalde det originalet, men det tror jeg ikke er... Hvordan er det gået? Der er en på mig! Hvordan er det gået ham der? Ja, jeg løb ind i ham med ham. I har også nær. Penis, så ned! Der er en mere dernede. Penis! Han er den... En million på jer. Penis! Han er nær ham, der her. Nu, Bimse. Ah, jeg døde nær ham. We back. Nice. Så kan vi gå over og hente vores... Ah, jeg ved om det er jøjket nogen af dem. Det håber jeg ikke. Ramt den ene 10. Han blev så ramt. Der ramte 260. Han løb ind i sin mate. Oh shit, der sidder en i den busk. What the fuck? Det er det, jeg sagde. Jamen. Ja. Rammer lidt dig. Velkommen. Fair nok. Det ramte ikke ham, eller hvad? Dang it. Holy fuck, så kommer jeg bare ind, jeg er klar til at snipe ham der, den anden, der sidder der. Der er bare en i busken. Jeg har 200 sniperskud, drenge. Vi er klar. Oh my god. Ja, de lå begge to. Og der er en tilbage. Han er død! No. Bitch! Dominated! Altså... Du har rebootet os først, jo! Død! Oh my god, jeg havde et OB. Oh, jeg skulle ikke komme over og hjælpe egentlig. Ej, vi tager lige rebooter her. Løb den direkte ned til min hus. Åh, det var fandme tæt på, at det var det største grief mod holdet, det der. Hvor højt kan han komme op, hvis man nu sætter en bouncer her, ikke? Og så... Okay, ret højt. Hvor er en bouncer? Åh, kæft fugl. Kom jeg bare ned i vandet, Noffen? Nej! Nej, jeg lander vand! Åh, oh, ja. Jeg lander ikke på vandet. Jeg skal da ikke have udskudt dig selv ud. Ja. Yeah. Altså, der er en slurptruck mere, så... Altså, jeg løber over og starter det her bål for mig selv i hvert fald. Der er den her. Jeg dør nu. Nu, Fie! Åh, oh, nej. Kom igen, nu med den. Åh, det er pænt meget, jeg. Men jeg kan ikke ramme den. Så kan se nok. Nej, jeg sidder op i. Nej! Bisse. Du vil gerne. Nej. Ja, den har vi givet liv. Kom nu, Noofy. Jeg har ikke... Kom nu, Noofy. Okay, og klar. Jeg har ikke blevet skudt til den. Ej, men for helvede, den om. Yes. Hvad så? Du er i spil, mand. No. Wow. Noofy, du. Noofy. Åh, jeg er Noofy. Det er han, der er Bimse prøvet før. Ja, nej, I løber jeg mere noget. Åh, han kommer ind i hovedet på mig. Det er Flash. Han er løbet ud. Ja, der er fastest skudt. Det er han også. Han er død. Det er en fucking creeper, det der. Wait. Åh, hvis du snakker til med fall damage, det er sjovt. Banan, der vil have hjem over mig her. Ja. Prøv at skyde over. Han er ude. Han er dinget 43 ud. Han er lagt. Jeg er egentlig der spillet. Det her, det er et hackerhed her. Der er en herude, også en banan derude. Ej, der er no way, han one på mig meget mere. Send mig! Nok er det en. Jeg sender ham love. Det kan jeg ikke få noget ramme med. Jeg kysser ham lige i hovedet. Sending love to det. Der er en tilbage. Hvad gør du det selv? Jamen det er fordi du bliver ved med at skyde mig. Han skal gå her. Gamer. Vent lige, lad mig lige. Der får med ind i bilen. Kom, hop med ind. Åh, jeg ramper op i luften. Gamer. Han er ikke død. Ja, det døde troen. Hvordan fanden er han ikke død? Åh, okay. No scope crossbow fight der. Ja, okay. Respekterer den lige. Jeg respekterer den. Han er meget... Jeg tror, han skræmmede en gang. Han er venlig nu. Wait, mate. Du skal jo selv respektere den. Du kan jo ikke bare give op. Han prøver stadig at skyde mig. Åh. Jeg tror, han bukker sådan. Åh! Rotter! Det er grimt. Altså, jeg får hitmarkers, men der står ikke at gøre noget skade. What? Det sendte ham meget, det der. Det var sådan en lille puff. Lille puff, kører der. What? Du drønner noget ind i en bil. Du kan ikke bare gå og puff til folk på gaden, altså. Jeg lægger bare igennem. What the heck? Kan man lave den her? Oh, sneaky. Men kunne du snige dig igennem? Ja, sådan ind i risky der, ja. Ja. Jeg ramte bilen. Jeg tror, det rammer dem alle sammen der i bilen. Det gør det også. Der er ramt 3. Hvor er det henne? Det er oppe på bakken deroppe. Sådan nogen, den der. Okay, de er drænet stadig i bilen. Ramte den 1-10 igen. 60. Han kan ikke lide mig om det. Jeg får en voksen. Åh nej. Hvor blev du skudt fra? Og der. Han er close. Han har ramt 10. De andre fighter, har I styr på det dernede? Ja. Jeg vil sige, ja, lidt... Lidt arrogant sagt, Gønne. Man død der. Ja. Jeg looter ham. Hvor meget sikkert fra 5? Det er måske dumt, det her. Jeg kan ikke huske, sådan et sæt. Ja. Jeg hopper bare. Det var din shotgun. Okay, det var din shotgun. Ja, du kan få resten af banen. Thank you. Okay, de hopper langt væk. De hopper hele vejen ned i dirty, jo. Ja, jeg rykker et closer. Det er der på. Wait, nu. Kør. Jeg tænker, kæft en gave, at ham der lige kaster sig selv i døden, men hvis bare ikke jeg var lort alligevel. Jeg tror ikke, jeg har set det. Ej, jeg ved nu. Fuck. Kan ikke komme til at åbne den kone. Havde du nogen match? Hvis havde set min rejse, så... nej. Okay. Ikke noget, der er ved at gå efter. Jeg tror, jeg havde 2 builds. Af køene... Der skal reload, det var... Der skal reload. Lige inden, du hopper de. Det er måske en god idé. Jeg kan godt se. Så, nu er det nu. Boom. Close. Jeg bliver banket i baggrunden. Min far er ved at hamre et eller andet op på væggen. Jamen for helvede, far. Slap nu af med at udlægge huset. Hvor mange har den? Hvad er det federe altid ved det? Det hader du at se. Shit. Det hader du at se. Det der... det er altså et outfade. Mange shockwaves har han! Absolutely dominated! Han har fandme mange shockwaves om det. Wow, toxic. Ej, det var lidt skuffet, synes jeg, til sidst. Der kan vi godt have haft lidt flere matcher, lidt mere healing og sådan lidt. Sådan noget. Ja. Kan vi ikke lige nå den sidste, nu er jeg blevet afhængig? Ja. Hvad skete der for dit bellyflop nu? Blev du spliffet eller hvad? Lad os sige det, ja. Jeg prøvede at bygge, men der var ikke noget rigtigt at bygge på, så der var langt ned. Nå. Det er sådan, du kommer ikke rigtig op fra at lade 2. Nej. Jeg havde lavet en boks, så lavede jeg en boks over mig. Det er nu. Dealer. Ja. Dealer. Det er Bimses gamle Roblox-navn. Det bliver perfekt. Nej, han hedder XX Dealer Frans. XX. Jamen, jeg tror faktisk, han nåede med i en video med sådan noget, vi optog det, og så tænkte han, okay, hvis du gør det her igen, så vil det hedde Bimse. Lad han anden. Det var det der i Bimse, og så... Er du gal? Det er også bare et Xbox gamertag. XX Diller Frans XX. Og så bare teabagget 100%, hvis du dør. Man ved også bare, at du var lille X, stort X. Jamen, det mener jeg nemlig også, det var. Ja, det er den klassiske. Jeg købte 3 for helvede, det var jo en fejl. Jeg tager 2 af dem. Okay. Nu får jeg 2. Der er en omkring os. Der er en i bilen. Der er en nede på bålet med et HV. Der er nok. Dennis, sej. Jeg skød bilen. Kom igen, Dennis. Jeg skød ham. Der er der Peter Aal her. Ja, den er brugt. Det er lort, så. Det var der Dennis sej, han var i gang. Helvede, det bliver. Knap så sej nu. Ja. More like Dennis, du sej. God damn. Kæmpe god moment. Ja, det er sådan en PC. Var det ham, der dræmte Bimse før? Ja, det var det. Jeg har ikke nogen AR-skud eller andet. Jo, jeg har AR-skud her. Jamen, jeg har 100 her, det er fint. Jeg er good. Bare lige for sikkerheds skyld, det går ligesom det her. Nogle af match, så det er sådan lidt. Ja, jeg bliver skudt på den side, jeg har ikke nogen match. Og så offret du sig, giv mig bare sådan. Ja, står et helt hold og venter på os. Jeg vil gerne spise dig. Okay, kønne. Jamen, jeg har lært... Hardcore. Ja, men Zach han lavede den før, og så tænker jeg, nu er min tur. Wow, så du bare en wannabe OD? Ja, det var faktisk. Nå, hvis der er nogen, der finder en tag, så kunne jeg godt bruge sådan en. Godt fundet. Tak. Det er sat med Amazon Prime, det der. Jeg havde en, og så jeg selv en charge, så smed jeg den lige, da du sagde det. Wait, der er en, der skyder efter mig. Der er folk, der skyder. Den har du ramt. Noofy, du ramte ham. Shit. Hvordan kunne jeg det? Jeg ved det ikke, jeg hopper af. Jeg har ramt ham lige ovenover til her. Ja. Jeg gjorde det igen, hvordan kan jeg det? Godt gjort, Noofy. Det er 2 times. Han knocker ham her. Jeg har ham. En, der er meget low. What the fuck? Okay. Det er en, der er også en oppe. Nice. Jeg blev lige skammet med flint nok, der følger. Er down. Jeg gentager. Jeg er ikke down. Kan du komme væk? Fuck? Der er du der. Jeg er inde i zonen. Jeg er død. Jeg er død. Jeg kommer ikke. Nej, har du. Jeg kan være med. Wait, jeg har dig ikke. Åh, jeg er også død. Det er også god timing på dig. Det er faktisk perfekt. Dø, Saki, dø. Nej, I skal ikke lov til Champions League på den måde her. Og det er ikke engang dem, eller hvad? Jeg tror ikke engang det er. No, bare det andet hold, der jeg ikke har været med nogen fights, som kommer til sidst. Ja, inden. Ja, Saki, der skal du bare skyde dem. Ja, true. Nå, tak gamer. Selv tak. I må have det, som I ser ud. Ja. Yeah. Angst. Lige med. Fucking lort. Ja. Yeah.